I denne video vil jeg kort give en introduktion til det at arbejde med den indbyggede vindtunnel i Versailles. Kigger her i Versailles, så har vi mulighed for at kigge på, hvordan vores bygningskrop og konteksten i øvrigt, hvor der opstår læ og turbulens ved at bruge den indbyggede vindtunnel. Så vi klikker simpelthen bare på den her, og når vi så har gjort det, så kommer vi over i vores vindtunnel her, hvor vi har som kontinuerligt opdaterer sig selv baseret på den aktuelle geometri. Og der har vi en lang række muligheder for at selvfølgelig at indstille vores hvilken højde vi kan kigge på det, hvordan vi vil ekstrudere og forstå vores data, hvor meget velocity osv. Den eneste ulempe ved den her type simulering er dybest set, at det er svært at den eneste måde, man har at tage data ud fra eller billeder, det er ved at lave et screendump herinde. Men der findes en lang række muligheder for at begynde at kigge på og undersøge sin bygningskrop med det her værktøj.